rundt ude i verden og holde tjek på, hvem du kender du. Hej, kender du en, der hedder Tue? Det er godt, jeg synes vi. Hej, kender du en, der hedder Tue? Nej, det var der ingenting. Og folk tager det mega alvorligt. Husk at hælde! Specielt når man snakker i telefonen. Hælde! Folk tager det jo mega alvorligt. Husk at hælde! Specielt når man snakker i telefonen. Hælde! Husk at hælde! Specielt når man snakker i telefonen.